Godmorgen. En lille kort video her, inden jeg skal ud på kontoret. Jeg har jo fortalt meget om her i min video, og hvad jeg tror, der har gjort, at jeg har lykkes med de ting, jeg har sat mig for indtil videre i livet. For ligesom at prøve på at give mine erfaringer videre. Og der er en ting i hvert fald, som jeg ikke har snakket om indtil videre, men som jeg tillægger en ret stor, skal man sige, del af ansvaret for min succes indtil videre. Og det er, at jeg har verdens bedste støtte i min kæreste Anne. Det betyder utrolig meget til hverdag, at du har en person tæt på dig, som støtter op om din drøm og støtter op om dit projekt. Og hvis jeg ikke havde haft Anne, så tror jeg ikke, at det havde kunne lade sig gøre, alle de her ting. Fordi hun virkelig, ja, støtter op om det. Hun har hævet mig op flere gange, når jeg har været nede. Når jeg har været nede, og jeg har haft lyst til at give op på alting, så har Anne hævet mig op igen og sagt, jeg kender dig, og jeg ved, at du kan lige præcis, hvad du sætter dig for. Og det skal du gøre nu. Du skal ikke give op nu. Du er nået så langt her. Og det er uvurderligt at have sådan en, hvad skal man sige, cheerleader på sidelinjen. Altså en, der hæpper på dig. Og en, som støtter op om, at du skal lykkes med det her projekt. En, som tror på dig og giver udtryk for, at hun også tror på det samme, som jeg tror på. At det godt kan lade sig gøre. At jeg godt kan lykkes med de her ting. Fordi det styrker din egen tro i, at det kan lade sig gøre. Og det gør, at du netop kan blive hævet op nogle gange, hvis du måske er nede. Og så op på benene igen, og i gang igen, op på hesten igen. Og så er det super fantastisk at have noget at komme hjem til, synes jeg også. At når jeg er færdig med en lang arbejdsdag, eller en lang uge, for den sags skyld, om fredagen, og jeg er træt og udmattet, og så er det bare så rart at komme hjem og være sammen med sin bedste ven i virkeligheden, og en, som støtter dig til hverdag, jeg har hørt mange snakke om, at det er en dårlig idé at have en kæreste som iværksætter. Jeg vil også sige, at det er svært. Det er en udfordring for parforholdet, tror jeg, uanset hvad, det her iværksætteri her, fordi det tager meget ens tid og fokus, og utrolig meget ens energi ryger til det. Men jeg tror, hvis du finder den rigtige person, ligesom jeg har fundet, så kan det være en styrke i forhold til at drive din iværksætterforretning frem for at være alene omkring det. En stor styrke endda. Det føler jeg i hvert fald, jeg kan mærke, og det er jeg sindssygt taknemmelig for, at jeg har. Fordi jeg tror som sagt ikke, jeg havde klaret det uden. Hvis jeg havde været alene med det her, så havde der altså været nogle gange, hvor jeg ikke var kommet op på mine fødder igen, efter at have ligget ned. Så det er ikke for at sige, hvis du gerne vil være iværksætter, så skal du nok gå ud og finde en kæreste. Men hvis du har en kæreste, og du er iværksætter, og det måske går lidt ud over forholdet, eller det er lidt svært at balancere karriere og forhold og de der ting, så læg noget mere energi i dit forhold, vil jeg faktisk sige. Fordi det kan blive en kanon stor styrke for dig, hvis du giver noget mere til det, og prøver på at få det til at fungere. Det vil i hvert fald være mit råd omkring at have en kæreste og være iværksætter. Jeg oplever det som en kanon stor støtte til hverdag, og en kanon stor hjælp i forhold til mit projekt her og mine drømme. Det tror jeg også, at andre sagtens kan komme til. Det handler bare om, at man netop prøver at balancere ting, når man ikke kun fokuserer på sin iværksætterkarriere, men man også giver noget tid og energi til forholdet derhjemme, for det til at blomstre. Så kan det faktisk være med til at skubbe dig fremad i forhold til dine drømme. Så, det var bare lige det, jeg ville af med, inden jeg skulle afsted. Nu smutter jeg ud på kontoret. Hej.